I går, der trak jeg det her kort. Og jeg havde bare en fornemmelse af, at jeg skulle mere med det her kort. Normalt så lægger jeg kort for mig selv hele tiden. Spørger universet om en masse ting. Og får svar gennem de kort, jeg trækker. Men den her gang følte jeg faktisk, at jeg skulle længere ud med den her læsning. Og det gik jeg så i seng med, eller skal jeg sige, det lå i mit baghoved. Og så vågnede jeg i nat klokken 4. Og det var den 14. Fordi vi var gået ind i en ny dag. For mig der var det et stort tegn, fordi det var 144. Og når jeg plejer på 144, så plejer det at være en besked fra, eller en bekræftelse på, at jeg skal følge det kald, der ligger. Som jo lå og lurede i forhold til, at jeg skulle prøve at lave en læsning for andre end mig selv. Og den her gang på dansk. Der er masser af mennesker derude, der laver læsninger på engelsk. Men vi er på en måde lidt bagud i Danmark. På flere forskellige planer. Det er ligesom om vi kører i ring. Og ring i sådan et navlepilleri perspektiv, i stedet for at gå lidt højere op i frekvens. Og det tror jeg skyldes en masse angst. Og interessant nok, så tror jeg også nogle gange, vi har en tendens til at ville nogle gange så tænker vi selvfølgelig, at vi vil gøre det på engelsk, fordi det når ud til en bredere skare. Men der er også en slags afstand i, at vi taler på et andet sprog end vores modersmål. Ja. Så nu vil jeg prøve at lave en læsning. Det starter altså ud med det her. Og jeg blev også vist en video i nat, hvor vi vil se, at der er nogle masse symboler, der kommer op i den her video her, som går igen på de kort, jeg så trak i dag, da jeg så ville til at prøve at lave den her læsning. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi starter med det her kort her. Og det kan godt være, at jeg er nødt til at stoppe undervejs og prøve at sætte det sammen på en anden måde. For jeg kunne egentlig godt tænke mig også at vise jer, i hvert fald noget, der talte rigtig, rigtig meget ind i min sjæl, og som jeg føler, at der skal længere ud, som også taler til jeres sjæl. I den her video her, et specifikt symbol, som går igen i hvert fald lidt af de kort, jeg har trukket bagefter. Men altså, det var en lang introduktion. Men vi starter altså med det her kort her. Det kort, jeg trak, det er det her kort her. Det er Saint Francis. Jeg ved ærligt talt ikke, hvem Saint Francis er. Men ordene, som er overskriften, er Follow your heart. Følg dit hjerte. Og det, som jeg lægger mærke til rigtig, rigtig mange ting. Og når jeg vil også lige sige, i forhold til, når man laver læsninger, jeg laver altid sådan noget, der hedder en intuitiv læsning. Det vil sige, hvad kan jeg mærke, når jeg ser det her kort? Hvad lægger jeg mærke til i kortet? Hvad rører det i mig? Og så nogle gange, så kan jeg så hive det her, den her manualguide frem og se længere ind i det, eller jeg kan gå ind og researche på, hvem var egentlig Saint Francis, for lige nu ved jeg ikke, hvem det er. Men det, jeg lægger mærke til, det er,
se, man kan se. Jeg lægger mærke til, at vi er ude. Jeg skal lige prøve at fokusere her. Vi er ude i en skov. Der er nogle flotte træer. Store stammer. Man kan ligesom mærke, at det er sådan nogle efterårsfarver. Eller bladene er ved at falde. Vi går ind i sådan en sæson af, at bladene falder. Vi falder ind i nogle dybder. Og den her kvinde, som egentlig er lidt androgyn også i sit udtryk her. Altså hun kunne godt være en mand også måske, men så alligevel er hun kvinde. Hun ser ud i verden, men hun har også et blik, der ligesom ser ind i sig selv. Så hun er 2 steder på samme tid. Hun er i den ydre verden, i naturens verden, men hun er også gået ind i sig selv. Hun er som menneske alene herude i naturen. Og hun har lagt sine hænder hen over sit hjerte. Og ud fra det her hjerte, ud fra de her hænder her, kan man ligesom se de her stråler her. Hun stråler op indenfra. Man kan også næsten se, at det, at hun går ind i sig selv, eller hun vender blikket indad og lægger hånden på sit hjerte, går ind i sit eget hjerte, vender hjem til sig selv i sit eget hjerte, gør, at hun lyser mere op. Selv i en verden, hvor bladene er ved at falde. Så hun er ved at gå ind i sig selv og finde sit eget lys. Jo mere hun går væk fra andre, men der er ikke andre mennesker til stede. Hun connecter rent med naturen, med sin indre natur, solen i sig selv, som hun henter hjem i sit hjerte. Og det jeg også lægger mærke til, det er, at hun bærer en gulorange kjole, som, hvis vi kigger på chakraerne i forhold til symbolik, så er solar plexus, det er gult, og sakralchakraet er orange. Sakralchakraet, det orange chakra, er et chakra, som er et meget kreativt chakra, i forhold til, at man er kreativ og udtrykker sin egen kreativitet. Og i den forbindelse, så skal man også være ægte i sit lys, og hente sin connection hjem, i forhold til at tro på sit eget lys. Og det hænger jo igen sammen med hjertet, at man er nødt til at åbne op i sit hjerte. Det jeg også lægger mærke til, når jeg har den her læsning, det er, at lige ud for hendes hals, der er der en blå fugl. Nu er jeg ikke ekspert i fugle, men i hvert fald så er halschakrat blåt, og fugle er jo kendt for at synge smukt. Så den her fugl læser jeg som en budbringer til, at hun skal synge sin stemme, hun skal synge sit indre jeg ud. Hun skal åbne for sin egen autenticitet. Eller han, som jeg siger, så altså, nu er det måske lidt svært at se, hun virker til at have lidt langt hår, men det er også lidt et androgynt blik. Ja. Noget andet jeg også lægger mærke til, det er, at dyrene er meget tæt på hende. Normalt så vil dyr jo ikke komme så, og naturen vil jo ikke komme så tæt på mennesker.
Men hun er så høj i sin vibration, i sin frekvens, i sin i sit ægte nærvær, at naturen ikke er bange for hende. Og det jeg også lægger mærke til, det er, at der er et dårdyr ved sin side, meget, meget tæt. Og det dårdyr er faktisk hvidt. Inden for spiritualiteten, så plejer vi faktisk at sige, eller der er mange, der ser, at når Gud taler gennem naturen, så taler han ofte gennem en hvid kronhjort. Men det her det er jo ikke en kronhjort, og en kronhjort er jo maskulin. Det er feminint, men den er hvid. Og sat i forbindelse med, at den her person udstråler både noget maskulin og noget feminin på samme tid, og at det her, hvad skal man sige, Gud manifesteret, ligesom bytter om på de symboler, vi normalt ser. Det ser jeg som et budskab i forhold til, at hvad skal man sige, at det er måske der er noget, der skal harmoniseres i forhold til, hvordan vi altid har fortolket det guddommelige eller det mest høje som noget maskulint. At det kunne lige så godt være feminint. At det ikke handler så meget om køn. At kønnet i sig selv ikke repræsenterer noget guddommeligt. Men det er jo ikke hvad skal man sige, det er jo ikke en aggressiv modpol til at gøre op med det patriarkale. Det er mere som sådan en blid åbning. Det jeg også lægger mærke til, det er jo, nu tager jeg selvfølgelig nok det, de fleste lægger mærke til først, og tager til sidst, som er nok noget af det vigtigste heri. Det er de her 2 duer, der kommer flyvende ind. Og de er jo selvfølgelig symboler for Helligånden, eller for indre fred, fredsduer, guddommelig fred. Jeg lægger også mærke til, at de har vindruer i deres næb. De bringer altså næring ind til det her menneske her. Naturen kommer ind med næring til sjælen. Næring til kroppen, som også er sjæl. Og vi kan jo se, at solen strømmer jo ind. Strømmer ind og strømmer ud. Og de her duer kommer med føde til både krop og sjæl. Overordnet set, så ser jeg det her kort som et budskab til hele verden i forhold til at få det spirituelle ned på jorden, at integrere det spirituelle i naturen og komme mere i kontakt med sit indre. Gå indad og finde svarene indad, men også gå udad i forhold til den ægte natur, som du også er. Hvor universet og det guddommelige taler i træerne, taler i dyrene. Og det er utrolig ægte, for de har ikke nogen lag. De har ikke nogen løgne. Som camouflage, som masker. De er ren sandhed. Ja. Det var det kort, jeg trak i går. Og så trak jeg, og det er fra et kortsæt. Er det ikke smukt? Jeg synes, det er vildt smukt. Så trak jeg det her kort her i dag, her til morgen. Det er fra et andet kortsæt. Og kortet hedder Stone of Destiny. Altså din
din skæbnesten, life path, dit livskald, dine ambitioner, dine passioner og dit ja. Og hvis vi bare kigger på ordene, så handler det om, at man er kaldet ind, og du skal sige ja til det kald. Men det har du jo i lang tid måske ikke turde sige ja til det kald. Og det at komme hjem til sit hjerte, kan godt være en svær proces, fordi vi er meget kodet af vores samfund i forhold til at følge, hvad andre siger, at vi skal gøre. Andres normer, samfundets normer, som vi hele tiden kæmper mod. Men vi ved godt inderst inden, at der er noget, der kalder os. Noget, der kalder os hjem. Og jo mere vi undertrykker det her, jo sværere bliver det at finde en eller anden form for mening med at leve. Ja. Det jeg får ind, når jeg ser det her kort her, det er jo først og fremmest de fantastiske farver. Det er jo det grønne og det blå. Jeg får med det samme en forbindelse til The Emerald Tablet, og også ærkeengel Raphael, som er healerenglen. Ja, og det resonerer rigtig meget med det her, det her symbol, jeg fik ned i den her video i går. Det er lidt de samme farver, og der er også lidt de samme symboler i. Det jeg også lægger mærke til, det er, at den her sten her, som der er nede i sådan et sløret, blåligt skær, at det ligner næsten et hjerte. Men det ligner også næsten, at altså det er et stenhjerte, der er sten, men der gror også noget grønt på det, og grønt er jo håbet. Så der er nogle plamager af noget håb på den her grå sten. Og det jeg også lægger mærke til, det er, at der er jo selvfølgelig sværdet i stenen. Og den her kvinde, der knæler ved siden af det her sværd. Og man kan ligesom se, at der er sådan en vibrationsfrekvens, en slags elektricitet i det her stenhjerte. Og der hvor sværdet går ned i stenen, er der nærmest en eksplosion af lys. Og det her lyn af elektricitet, det går op i en lige stråle op mod himlen. Og hvis du ser på selve sværdet, så kunne det også godt minde om et kors. Og at der ligesom er sat et kors i, når vi normalt ser kors ude i naturen, eller ude i, altså hvis vi går langt tilbage i tiderne,
Så når man satte et kors, så var det jo et symbol for, at der var en, der var død. Og nogle gange, så er vi også nødt til at få en form for indre død, for at blive genopvækket til noget helligt. Så det her sværd, det her kors, som hun lige om lidt trækker op af stenen af sit eget hjerte, vil kanalisere det her ekstreme lys ned i hjertet, som er her. Og det handler jo et eller andet sted om at turde trække det her sværd op af stenen, turde sige ja til det kald, der kalder. Du kan se, hun er, det er lidt svært, det er en meget gammel telefon, jeg har, sorry. Hun kigger op mod himlen og beder om svar. Og lige om lidt, så trækker hun det op. Altså der ligger selvfølgelig, jeg er jo godt klar over, der er mange, der nok vil tænke på myter i forhold til det her sværd i stenen, og hvem kan trække det her magiske sværd op. Men det kan alle. Vi er kaldet på forskellige måder. Det vigtigste er at turde at tage det sværd op, der kalder på lige nøjagtigt dig. Og den måde, der er jo ligesom givet de her kodeord. Man kan sige, at den måde, du ved, at der er noget, du er kaldet til, det er, hvis du føler nærmest alt skriger bare ja inde i dig. Ja, det kalder så meget, og det skaber stor passion inde i dig, det skaber stor glæde. Og du ved et eller andet sted, at du er nødt til at gå den her vej. Men det er også forbundet med en eller anden form for angst. I hvert fald har det der sværd været lang tid i den der sten der. Og det ligesom er groet mos på den. Jeg ser også det her, man kan ligesom se, at der er nogle stenformationer i baggrunden. Der er tre høje stenformationer, og hjertet er i midten. Det er også derfor, jeg tænker rigtig meget i forhold til The Emerald Tablet. Men det kan I undersøge, for det er en meget, meget, meget lang forklaring. Og jeg tror, dem der kender til historien vil forstå, hvad jeg mener. Men det som det her kort, som jeg trak, også repræsenterer, det er jo, at det er jo en utrolig smuk natur, hun er i. Hun forbinder jo sådan set himlen ned på jorden. Den her mangfoldige, smukke natur, som er, og måske kunne hjertet også godt repræsentere jordkloden. At vi har lavet så mange store byer, som er golde og kolde, og der er næsten ikke noget natur længere tilbage. Det føler jeg i hvert fald, at det siger til mig. Måske resonerer det med dig. Og vi er nødt til at kalde vores egen natur hjem. Og vi kan altså godt skabe en bedre integreret jord, fuld af kærlighed, fuld af farver, hvis vi kalder lyset ind i vores hjerter. Det jeg kan mærke, jeg skal sige videre i forhold til dem, der ser den her video, det er, at det er utrolig vigtigt, at de følger jeres kald. At de tør følge jeres kald. Og i forhold til nogle gange, for der ligger også det her i, at der er nogle ting,
som kun du kan. Og hvor man godt kan blive lidt, specielt fordi vi er danskere, og du skal ikke tro, du er noget, eller du skal ikke tro. Og det handler jo faktisk overhovedet ikke om, at man er mere end andre. Det handler om, at man kan hjælpe andre ved at følge sit kald. Så er der ikke noget med, at der er nogen, der står over andre. Men det har vi lidt en tendens til som danskere. Og gemmer os selv endnu mere væk. I forhold til, hvis vi har nogle spirituelle evner. Så det her kort kalder ind, at du skal tro på dine evner. Du skal tro på at forfølge dit kald. Ja. Så trak jeg faktisk også et andet kort, eller det kort, der kom lige nedenunder. Så er lige det her væk. Det var The Sanctuary. Og det føler jeg også meget kaldet til, i forhold til, at vi skal, altså det synes jeg, alle de her 3 kort, de ligesom repræsenterer, at vi skal få det spirituelle, få hjertet ned på jorden, og vi skal skabe overflod og rigdom på jorden. Og den overflod og rigdom har ikke noget som helst at gøre med, hvad skal man sige, fysisk rigdom i forhold til kolde boliger, i forhold til at vi har en bil. Nej, det handler om at komme hjem til hjertet, komme hjem til naturen i os selv, connecte med det smukke, rene. Og jeg ved ikke, om jeg næsten kan se, at hende her kvinde her, der træder ind i den her stencirkel, som jo er de her urmagiske energier, fordi at Gaia selv vibrerer jo med en frekvens, der kalder ind. Hun går ind i den her stencirkel her, og fra det her, fra den her regnbue, der kommer ovenfra, kan I ligesom se, at der er en engel, der træder ud fra det nederste hvide af skyerne hen imod hende, så hun bliver ligesom mødt på alle planer. Hun er på jorden. Og der er glæde, og der er harmoni, og der er balance, og der er lykke på jorden. Og det er det, at der ligesom kaldes ind til. Det sidste kort, jeg faktisk, eller de sidste 2 kort, jeg vil vise, det er fra et helt andet sæt. Det er fra de mere normale, tarotkort, som er Rider-Waite. Og det kort, jeg trak her, det var mønternes S. Og det harmonerer jo igen med alt det, jeg lige har trukket. Det er simpelthen den her mønt her, der bliver givet dig. Det er hånden, der kommer ud fra skyen i himlen. Og den her mønt, der kommer der, handler altså ikke om en fysisk mønt. Det handler om en spirituel gave, som du bliver givet. Og du skal gå ud i verden med den. Kan I se den her port her? Du skal gå ud i verden, ud til bjerget. Du skal dele dine gaver med andre, fordi du er givet den her gave af universet, fordi du skal dele den med andre. Hvis du bliver inde i din egen lukkede have, så gror kun de hvide liljer. Og det man ligesom ser igen i det her tarotkortsæt, det er, at der er der er en metaforisk forbindelse mellem de røde roser og de hvide liljer, som ligesom skal integreres. De hvide liljer repræsenterer, at man går hjem til sig selv, og man henter sin energi hjemme, men man skal ikke blive hjemme, fordi så forlader livet kroppen, og det står stille. Det bliver en stillestående energi. I det øjeblik, du bevæger dig ud i
bevæger dig gennem porten, så begynder roserne at blomstre, at du tør gå ud i verden med dine gaver. Og de roser skal du give til verden. Og så trækker så det kort, der kommer nedenunder. Det er vognen. Og det er nu. Universet siger, det er nu, du skal til at gøre det her. Ja, du har den her sæson her. Fordi jeg trækker også det her kort her. Det er fra et andet dæk. Det er lidt beskidt her. Jeg vil fjerne det her. Som er i midten. Jeg trækker det tilbage og får ny energi. Altså du skal gå ind i dig selv. Gå hjem til dit hjerte. Gå ind i dit kald. Og når alt det så er parat, så skal du sætte vognen i gang. Du skal sætte vognen i gang. Du skal forlade. Du kan ligesom også se baggrunden. Det er dit palads, der er i baggrunden. Du kan ikke stagnere i dit palads for evigt. Du er nødt til at gå ud i verden med dine gaver. Og den her person, som styrer vognen, er beskyttet på mange forskellige planer. Selve hans krop er beskyttet af inderst inde et mørkt panser, sådan et en rustning af sådan noget, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Men i hvert fald så er der både noget sort, og der er noget skinnende metal. Så han er integreret i, at han kan godt gå ud i verden, men han har også lært at beskytte sig selv. Så han kommer ikke til at være naiv. Han har integreret både sine skyggesider og sit lys. Så man skal ikke... men det er jo ikke... Altså det at han har integreret sine skyggesider, er sådan set ikke... Det er jo ikke... Skygge er ikke det samme som ondskab. Det er bare, at man er i stand til at kunne forsvare lyset. Det er vi nogle gange nødt til. Han har sådan en baldakin over sig i sin vogn, som er selve stjernehimlen. Han har universet bag sig. Og han har stjernen for sit kronechakra. Han har de 2 måner, de 2 halvmåner. Og så har han så er vognen ligesom styret af en integration af det mørke og det lyse. Vi skal ikke være i tvivl om, at det han bringer ud til verden, det er lyset. Hele baggrunden er gul. Og vognens hjul, som næsten kan minde lidt om en kors, er gul. Bevægelsen er gul. Det er lyset, der kommer skal ud i verden. Men vi skal bare vide, at han er ikke svag. Ja. Så det er tid til, at du skal ture og gå ud i verden med dine gaver. Ja, jeg tror det var nok for nu. Lad mig høre, om I fik noget ud af det her. Som sagt, så er det her første gang, at jeg prøver at lave noget for kollektivet. En kollektiv læsning. Og det er ikke sikkert at resonere med alle. Altså man kan sige, at man kan tage det her budskab på flere forskellige planer. Der er mange forskellige lag i det. Ja. Jeg håber, jeg fik noget ud af det. Jeg kan i hvert fald mærke, at jeg blev kaldet til det her.
Og jeg tror, jeg laver i stedet for, at det her med, at jeg havde tænkt, at jeg ville prøve at vise det her symbol, så tror jeg faktisk, jeg linker, når jeg lægger det her op, så linker jeg til selve den video, jeg så. Og så skriver jeg i linket, hvorhen i videoen det er præcis det symbol dukker op. Og så kan I prøve at se, om det kalder på jer. Ja, hej igen.